Vietnameserne kan danse, som de har lyst, så længe det foregår i takt med kommunistpartiet. Og for mange danskere i Vietnam er det at bo i et land med kun et parti en ekstra grund til at stemme ved folketingsvalget. Kan vi vote? I hvert fald strømmede de til den danske ambassade i hovedstaden Hanoi for at brevstemme i ugen før valget. Kom indenfor. Så bliver der kø i lokalerne. Hvorfor er det vigtigt for dig at stemme ved valget i Danmark, når nu du bor her i Vietnam? Jeg synes jo, det er vigtigt, at man kan få lov til at give sin mening til kende. Så jeg synes, det er en god mulighed. Jeg er ikke flyttet ud for altid, jeg er flyttet ud for et år, så derfor så vil jeg gerne have indflydelse på fremtiden i Danmark. Selvom man er udstationeret i Vietnam, så følger man jo stadigvæk med i, hvad der foregår hjemme i Danmark, og jeg føler mig stadigvæk en del af det danske samfund. Får man et andet syn på dansk politik, når man bor i udlandet? Ja, altså at være hernede er der jo, altså kommunistisk land, der er et parti, der mens jeg har været hernede, været valg, hvor stemmeprocenten var 97 eller 98%, og ham der vandt valget også fik 97 eller 98% af stemmerne. Det er stof til eftertanke, at vi har vores demokrati, og det er noget at værne om. Det her, det er din stemmeseddel. Der. Så skriver du partibogstav, partinavn, og hvis du kender kandidaten, så skriver du også det på her. Hvad tror du, vietnameserne ville stemme, hvis de kunne vælge mellem blå blok og rød blok? Ja, nu er vietnameserne kommunister, så man ikke de stemmer mod de røde. Jeg tror faktisk, de vil stemme rød. Nå, hvorfor det? Jeg tror gerne, de vil det med velfærd, og der er muligheder for alle, og det er ikke, jeg tænker også med den verden, de lever i, hvor der er nogen, der har rigtig meget, og nogen, der har meget lidt. Jeg vil blå blok, uden tvivl. Umiddelbart synes jeg, at vietnameserne virker meget koncentreret om sig selv og deres familie, og det handler om at få skrabt så meget sammen til sig selv. Der er ikke nogen, selvom det er kommunistisk land, nogen sådan større social ansvar. Det føler jeg ikke, der er i hvert fald. Danmark støtter demokrati og menneskerettigheder i Vietnam, men der er ikke udsigt til, at vietnameserne i nær fremtid, ligesom danskerne, kan vælge mellem, om de vil danse med en rød eller blå partner.